Velkommen. Jeg ved ikke lige, om du først vil starte med at fortælle om, hvem du er. Jo, jeg hedder Peter Manggaard, og jeg er i år 2010 nationalpræsident for den her organisation, der hedder Junior Chamber International Danmark. Kan du fortælle lidt mere om, hvad Junior Chamber er? Ja, altså Junior Chamber er en organisation for unge mennesker mellem 18 og 40 år, hvor at man har mulighed for at gøre en aktiv indsats. Som jeg ser det, så lever vi i et samfund, ikke mindst her i Danmark, hvor at vi har alverdens muligheder til at gøre alt muligt og til at ændre verden, om man så må sige. Men vi oplever også rigtig tit, at fordi vi har så mange muligheder, jamen, så får vi ikke rigtig gjort noget ved det. Junior Chamber er en organisation, hvor vi er en masse unge mennesker, der er sammen, som har den her fælles mission om, at vi vil rent faktisk gerne gøre en forskel. Og hvad er det, I laver her i Musikhuset? Jamen, vi er i den her uge, der er vi til en international konference, en Europakonference, hvor vi inviterer ligesindede mennesker fra hele Europa med til at udvikle os og gøre en aktiv forskel. Og hvad glæder du dig mest til her i løbet af de her 4 dage? Jamen, jeg glæder mig til at møde tusindvis af gode venner og dedikerede og engagerede medlemmer fra hele Europa, som er her, fordi at de vil bidrage. Tak skal du have.